Amanda! Glædelig jul alle sammen! Glædelig jul! Glædelig jul! Kom godt hjem! Ja, lige mod dig. Tak for en god sang. Det var Det skal godt. Så er der en skør julemand, hva'? De er skøre. De giver kram til hjælp. Majuka. Så må vi ikke ind i et. Må jeg lige se noget, om vandet stadigvæk er frost? Må jeg lige se, Jamen, det tror jeg, den er. Må jeg lige se?